Ja, velkommen til. Mit navn er Uffe Bosen. Det her det er jo så et fantasi bymotiv af nogle bygninger og noget bevoksning. Så man kan sige, min overordnede plan, det er jo at arbejde med nogle løse strukturer til at starte med. Jeg starter med nogle lyse farver. Det kunne være en yellow ochre. Det kunne være... Det er i hvert fald nogle lyse farver, sådan lidt varme farver, jeg starter med. Det allerførste, jeg gør, det er jo lige at skitsere op. Men jeg gør ikke så meget ud af at tegne. Jeg prøver at begrænse det så meget som muligt. Og man kan sige, at jeg bruger jo så også resterne fra min blande barke. Så man kan sige, at jeg prøver at ligesom at starte med de helt lyse farver og ligesom arbejde noget kontrast ind hen ad vejen. Videoen her, den er sat op til dobbelt hastighed, så i virkeligheden går det jo langsommere. Det jeg også tilstræber, det er jo ligesom at have nogle lyse felter i midten. Altså nogle lyse områder, hvor jeg ikke kommer maling på, så man kan sige, at jeg ligesom kan arbejde med kontrasten. Arbejder også med nogle kølige farver, nogle rester. Det er sådan lidt turkis-grønlige farver. Blander også noget rødt i det blå, så jeg får sådan lidt violet skær kontrast i skyggen, eller det kan være skyggen. Som sagt, det er jo en fantasi, det er ikke et konkret billede, så jeg bruger en form for billeddannelse, som opstår hen ad vejen med afsæt i bygninger, men samtidig også bestræber mig på at arbejde sådan lidt abstrakt, så fabulerende og lade ting opstå. Jeg skitserer meget lidt sådan blålige, nogle kølige farver omkring de her bygninger. Og det er også en måde ligesom at fremhæve dels de varme farver, men også ligesom at ramme billedet ind eller motivet ind. Man kan sige, at det er ganske, ganske lidt farver, jeg kommer i baggrunden, men det er bare sådan en antydning af noget atmosfære. Så det er jo både det der med at arbejde løst og fast og ligesom lade noget opstå hen ad vejen. Og ligesom prøve at gribe noget af det, der opstår i processen. Så man kan jo sige, at det er et spil mellem nogle kolde, nogle mere kølige farver og nogle varme farver. Man kan sige, at det, der kan skabe struktur eller samle et billede, det er jo at have skygger eller noget kontrast op mod noget andet. Så hvis der er for meget af det ene, så kan det udlignes. Så det der med at have noget, der er... Dels måske varmt, noget der er koldt, noget der er kontrastfyldt og noget der er lyst og let. Så det er jo det der med at få nogle yderpoler samlet i et billede, det er jo det der kan få et billede til at fungere.
Også det at give sig selv lov til at prøve nogle ting af, lege med mediet, uden at måske at fokusere for meget på, at det bliver pænt eller vellykket. Selvfølgelig vil vi alle sammen gerne have, at det skal være vellykket, men nogle gange så handler det også om bare at se, hvad der opstår, og lad det ske, der sker. Det kan selvfølgelig være rigtig godt at tilrettelægge eller planlægge, hvad det er, man går i gang med maler inden. Men man kan også gå den anden vej og lade tingene opstå i processen. Man kan have en intention, for eksempel. Det kan være bygninger, det kan også være abstrakt eller natur, landskab, noget organisk. Og så ud fra den intention, så opstår der nogle nye idéer. Så man kan sige, at man giver plads til det improviserede, det impulsive, det umiddelbare. Man kan selvfølgelig også gå den anden vej, hvor man arbejder sådan mere, ja, hvad kan man sige, sådan planlagt, mere metodisk. Så, men det er også, hvad ens temperament er til, så det er også noget med at finde frem til det, der appellerer til en. Eller bare være undersøgende i forhold til, hvad der appellerer til en. Så man kan sige, det kan jo også ses som sådan en opdagelsesrejse eller en udforskning af dels ens egen indfaldsvinkel og de muligheder, der er i det. Og også at blive inspireret af, hvad andre gør. Det gør jeg da selv, ja. Bliver også inspireret af andre. Det kan være et billede, jeg ser. Det kan også være et billede, jeg tager med min mobil. Så det er jo, ja. Men det, der for mig i hvert fald tit sker, når jeg maler efter noget, det er, at der opstår sådan en sammenligning. Så det kan også være enormt begrænsende. Ja, så er billedet færdigt. Jeg håber, at du fik noget at se videoen. Og jeg afholder kurser løbende, både weekendkurser og sådan nogle forløb, hvor man kommer en gang om ugen for eksempel. Men du er i hvert fald meget velkommen til at kigge på min hjemmeside og måske blive inspireret. Så, men tak fordi du kiggede med. Tak herfra.